Nu kommer kartellet. Det er til dig, og så pas godt på det hele, ikke? Halbo, el og VVS vinder entreprisen. Og snød du også godt nok. Du har lige begået dit livs fejltagelse. Han troede dig. Som det sidder lige nu, skal det komme til at gå rigtig galt for både dig og din familie. Jeg kan ikke det her. Hey! Kartellet i biografen 27. februar.